Da jeg blev inviteret til at udstille på Statens Museum i X-rummet, så det første jeg tænkte på, det var, at folk skulle have en stor lavkage. Og at udstillingen skulle hedde Hip Hip Hurra. Jeg synes, ideen om nationalitet og fødselsdag, de hænger ret godt sammen. Så der i startede det hele. Jeg tror ikke, man skal forvente, at man kommer ud med et svar. Jeg synes, det smukkeste med en udstilling, det er, at man kommer af spore, ikke? Man farer lidt vild, og man kommer til at stille masser af spørgsmål. Hvis det sker, så tænker jeg mange gange, at det er en vellykket udstilling. Man skal jo ikke være bange for at fare vild, tænker jeg. Før han var pensioneret, så havde han de her forskellige grillbarer og madbutikker rundt omkring. Der skrev han altid menuerne, og han skrev skiltene og så videre. Så vidste, det er derfor, jeg kendte det til hans flotte håndskrift. Og for et stykke tid siden, så startede med at bruge det meget. Det var en form for at reaktivere kvaliteter. Altså det hænger også sammen med, at jeg er ret interesseret i det der med, hvordan visse strukturer dekvalificerer forskellige kvaliteter. Fordi man, for det meste tror jeg altså, det kommer af, at man ønsker en mere homogen samfund. Der er altid nogle gældende kvalifikationer, man anser som værende bedre end andre. Det, jeg egentlig interesserer mig meget for, det er de her andre kvaliteter, og hvordan de ligesom også kan eksistere sammen med alt andet. Og, så det var en forsøg på ligesom at gøre min fars håndskrift effektiv igen. Det er ikke så velkendt, men Vietnam var efter krigen mod amerikanerne, så i krig mod Kambodja, og Kambodja var støttet af kineserne, så de kom også i krig med kineserne. Og den krig tabte de faktisk. Og det er en periode, vietnameserne kalder kartoffelperioden, eller rødderperioden. Altså på vietnamesisk er rødder og kartofler det samme, ligesom. Og når man refererer til den periode, så betyder det, at det var virkelig sådan hungersnød. Ikke? Og det kom jo så af, at man skulle betale alle det her ris til kineserne som krigserstatning. Og det skabte den anden bølge af flygtninge, fordi selvfølgelig efter flere krige, så var landet virkelig i en forfærdelig tilstand. Og vi kom så med, altså 79, det er også det, man refererer til som bådflygtninge, fordi at Vietnam har en virkelig lang kyst. Så det mange gjorde, det var simpelthen at bygge både, tage både og så sejle ud i det kinesiske hav, i håb om at blive fisket op af de her hangarskibe, som sejler kommercielt. Altså, man skal tænke på, at det kinesiske hav, det er der, hvor al handel fra Japan til Kina sejler gennem Singapore, som ligesom er distributørerne for resten af verden, principielt. Så der er mange handelsskibe, der sejler forbi. Det kom så an på, hvilken nationalitet de her handelsskibe havde, der afgjorde, hvor man ville ende, hvis man var så heldig at blive fisket op. Der var selvfølgelig mange, mange flere, der døde. Og Mærsk var vores frelser. Og jeg tror også, at dengang der var hele ideen om fremmede mennesker og flygtning, det er jo meget anderledes i dag, 25 år efter. Så jeg tror, at der var meget mere goodwill. Så altså, jeg tror, vi var i flygtningelejren 2 måneder engang, før vi faktisk blev flået til Danmark. Min mormor var virkelig glad for at komme til Vesten. Det var en af hendes største drømme, og hun kom. Og nogle af de første ting, hun ville modtage, var fjernsynet, køleskabet og vaskemaskinen. Som en startpakke af social forsoning. Jeg kan ikke engang huske, om det var hende, der fortalte det af min mor, eller hvor jeg fik informationen fra. Men jeg så det altid som værende morbid eller komisk endda. Den der drøm, som mange har om at komme til Vesten. Paradoxalt nok, lokket af krige og handler. Billeder af Vesten som værende det her meget rige sted.
Og de kommer så til Vesten, og det er de færreste af dem, der virkelig klarer sig. Men den her indoktrinering af Vesten, den gør bare, at de er glade for hvad som helst, de får her, når de kommer. Ikke? Så i Vietnam har jeg sikkert aldrig haft et køleskab eller vaskemaskine for den sags skyld. Men jeg tror, set med andre øjne, set med mine øjne, er det nærmest morbidt. Hun vedblev i de her 30 år, da hun levede i Tyskland, bare at være det laveste i samfundet, uden at have kapaciteten til at reflektere over sin situation. Og så er der selvfølgelig den katolske kirke, som når de ved, at der kommer katolske flygtninge, så er de der også. Så fik hun korset, ikke? Og det sidste element, det er aldrig rigtig udstillet, men det er altid med i skulpturen. Det er selvfølgelig hendes casinokort. Hun elskede at spille i casino. Selvom hun ikke havde penge, selvfølgelig. Så hun fik det her gratis indgangskort. Altså, jeg er meget skeptisk over for den historie, som vi får påduttet os. Jeg tror, det er vigtigt, at man ligesom prøver at finde frem til informationer omkring. Hendes omstændigheder. Hvad det sagt, så synes jeg faktisk, at jeg kan godt forstå, at der er nogle mennesker, der tænker, at mine værker handler om historie. Jeg tror, jeg vil formulere det anderledes. Jeg tror, at mine værker burde, eller det jeg ønsker med min produktion, er, at det henviser til de mangler i historie, vi ligesom altid bærer med os, fordi der er altid visse ideologiske grunde til, hvorfor visse informationer er mere tilgængelige end andre informationer. Og det er egentlig mere det, jeg er interesseret i. Og det er også derfor, jeg bliver spurgt mange gange, oven i købet nærmest bebrejdet, at mine udstillinger er hermetiske, at de ikke ligesom bærer alle de informationer til folk, så folk kan dekode visse ting. Og det tror jeg aldrig har interesseret mig. Jeg ved, at jeg selvfølgelig lægger der masser af informationer i mit arbejde, men jeg er aldrig interesseret i, at de skal være det formidlende. Altså, jeg ønsker ikke at være formidlende. Jeg synes, det eneste, man kan gøre i kulturel sammenhæng, er ligesom at... Altså, jeg vil ikke agere frelsens her. Jeg vil ikke indtage den position, at jeg ligesom er den, der kommer med de informationer, jeg ikke synes, verden ligesom... du ved, har gjort godt nok. Jeg synes, det, der er interessant, det er, at man ligesom understryger de strukturer, som meget simpelt er, at der er masser af informationer, det bliver undertrykt. Det synes jeg er meget mere interessant. Så jeg tror mange gange, at fordelen ved at være kunstner, det er, at man ikke behøver at være dogmatisk, eller man behøver ikke at være... Eller jeg føler ikke, at jeg behøver at være dogmatisk. Jeg er heller ikke så, altså hele min produktion er ikke skemalagt, mit liv er ikke skemalagt, eller jeg prøver ligesom at systematisere ting. Jeg tror, det er privilegiet i det arbejde, jeg gør. Jeg tror, man kan endda sige, at det privilegiet, at i mit fag, så kan jeg springe over, hvor gæret er lavest, at jeg kan hugge med arme og ben. Og det kan jeg kun i kraft af, at altså, jeg tror ikke engang alle kunstnere, altså det er jo ikke fordi alle kunstnere opererer sådan, men det er sådan, som jeg selv arbejder, det er, at jeg stoler meget mere på at styrke en vis måde at tænke på. Det vil sige generelt i dagligdagen, at der er visse informationer, jeg tilegner mig, der er visse film eller kunstudstillinger, jeg ser, i forhold til at forstå, hvordan ting kan ske eller kan eksistere. Og jeg tror, det er alle de elementer, der tilsammen, når jeg går rundt på Statens Museum, eller jeg undersøger ting på Statens Museum, fordi jeg skal udstille her, så klapper tingene ligesom sammen. Og det gør de selvfølgelig via tilfældigheder også. Men jeg tror, det er en konstellation af mange ting. Men det er jo en interesse i noget andet også, der gør, at sådan en ting som vitrinen opstår. Og det tror jeg er svært at
differentiere. Da jeg fik at vide, at jeg skulle udstille på Statens Museum, så har jeg har en fetish for vitriner. Så jeg tænkte jo, oh shit, der er sikkert nogle gode vitriner her, nogle gamle vitriner, der ikke blev brugt. Så jeg kiggede jo lidt rundt og ledte efter det, og spurgte så Marianne, om hun kunne vise mig lidt rundt i lageret, og, altså du ved, bare så vi kunne kigge lidt på, hvad der fandtes af ting. Og der møder vi så Jørgen Trolle, som er snekeren tilknyttet Statens Museum for Kunst. Han viste os så rundt, og det, jeg kunne se ret hurtigt, at han elskede træ. Altså han er virkelig en der elsker sit håndværk. Og det var blandt andet, fordi han viste os sådan nogle hemmelige håndværkshjørner, han ligesom havde lavet. Det var lidt som rideagtigt, fordi jeg tror ikke engang Marianne havde set nogle af de steder, han ligesom viste os rundt. Og så var han fortalt om de her forskellige træ, som ligesom havde været overgivet fra den ene snekker til den anden igennem tiderne på Statens Museum for Kunst. Og jeg elsker de der vitriner, de er virkelig fantastiske. Man behøver jo ikke nødvendigvis at putte noget i vitriner, de har altid, bærer altid med sig historie. Tror jeg også, det er, altså jeg har ikke, altså mange af mine ting er selvfølgelig meget personlige, konnoterede, men det er også meget befriende at så bare arbejde med parallelle historier. Altså, den er ret ny, så jeg har ikke rigtig fået en gennemtænkt. Jeg tænkte bare, altså, hans Mercedes-Benz var jo ligesom noget af det dyreste, han nogensinde har formået at købe, altså, da han kom til Vesten, ikke? Og jeg har altid været interesseret i at lave andre værker. Altså, han har også Rolex-ure og Dupont-lighter, og du ved, det er alle de her på en gang meget macho-produkter. På den anden side er det også meget sådan nogle, jamen, han skulle bare have en Mercedes-Benz, ja? Ikke fordi han havde råd til det, så han købte en gammel taxa. Altså, den så fint nok ud alligevel, men det var altså bare en gammel taxa, der var forklædt. Og det var ligesom den dyreste bil, han ligesom formåede at kunne tilegne sig her i Danmark. Jeg synes, det var et eller andet interessant i at tage motoren ud af den, og det er det, der er. Efter uafhængighedskrigen, så var det første flag, der blev lavet som et symbol på de 13 uafhængige kolonier. Og det er derfor, de startede med at have 13 stjerner. De bibeholdt så de 13 striber, som repræsenterer de 13 kolonier. Det, der så er interessant, det er selvfølgelig historie. Fordi at vi ved så, set i tilbageblikket, at de begyndte at indtage mere og mere land. Og jo flere stater de fik, jo flere stjerner kom der så på. Og jeg synes, det var interessant at finde alle de her brugte papkasser og putte bladguld på, som de her amerikanske flag. Der er selvfølgelig mere i det. Jeg ved ikke, jeg kan godt lide den der kannibalistiske vinkel til ting. Hvordan man, altså, jeg tænker selvfølgelig også meget på min far, når jeg laver sådan en ting. Altså, og så mange andre, den der drøm om guld og velfærd og et bedre sted. Hvad der driver en til at forlade, hvor man kommer fra, og tage til nye steder, nye territorier. Altså, det skal så siges, at jeg laver ikke mine ting udelukkende med mening i forvejen. Jeg tænker, der er masser af praktiske omstændigheder. Mening er altid noget, vi kan putte ned over ting. Så det kom af en praktisk omstændighed, at jeg tilbragte meget tid i Thailand. Og de er selvfølgelig virkelig gode til at forgylde alle deres templer og så videre. Så det hang virkelig godt sammen. Jeg vidste så til gengæld, at det var ikke så et værk, jeg ville lave i Vietnam. Det ville være for eksplicit og låse det fast i en meget dialektisk diskussion. Hvis jeg tænker tilbage på det, så synes jeg, at Thailand er ideel. Altså, det var en af de lande i regionen, der virkelig tjente mange penge på krigene. Så der er masser af faktorer. Altså, jeg analyserer ikke mine ting så meget. De kommer mere i praktiske omstændigheder. Men jeg kan selvfølgelig altid finde grunden senere.